Sådan. Mere. Sådan. Kom nu, Rune. Ind og lad mig på. Ja, det er rigtigt. Kom nu. Ja, sådan. Godt. Og forstå. Ja, det er stærkt. Kom nu. Så tæt på op til sidste her. Sådan, sidste minut. Ja, det er godt. Kom. Ja da! Mere! Sådan, sidste 30 sekunder. Ja, det er godt. Kom, sidste 30 sekunder. Din, hvad der har. Kom så, Rune! Hjem lidt! Kom nu, de sidste! Det er smart! Ja da! Kom så, Michael! Tak skal du have.